So you take the bus 4A every day? Every day, yeah, two times per day. What do you think about the Danish transport system there? It's very good. It's very good. I come from France, and here it's more disponible, and it's very clean. Synes du om det der nye med, at man må gå ind ad bagdørene? Det er da meget godt. Ja? Det kan være, at det bliver afviklet lidt hurtigere, når ja? Folk tæller på busser. Jeg tror, at folk vil snyde. Det tror du? Ja. Det tror jeg. Man, I kan ikke vide, om man har et månedskort eller ej. Det synes jeg er meget fint. Ja. Fordi når man har et kort, ikke, så hvorfor skal man stå i kø? Jeg synes, at det er en god regel. Ja. Det kunne måske hjælpe lidt i myldretid og sådan noget, så det hele får gå lidt hurtigere. Ja. Jeg synes, det er godt, fordi det gør det lidt nemmere, når der er mange mennesker i bussen. Så kan man slippe for at stå i kø. Ja, men altså, det kommer nok også til at spærre for de folk, som skal ud af bussen. Jeg synes, det er en god idé. Ja, sikkert også. Nej, tak. Det synes jeg. I stedet for, at der står så mange for der foran, altså folk i formænd. Det synes jeg er snedigt. Fordi så kan man komme hurtigt ind, og det gør alt bedre. Så du vil benytte dig af den? Ja, helt. Jamen, det synes jeg, der er genialt, og det sparer jo tid. Så vi ikke helt skal vente med at rulle tilbage. Det synes jeg er genialt. Det skal man gøre på alle busserne.